med at launch, så du kan få din kite i luften. Så kan man self-launch, hvis man har en eller anden form for snor med en karabin, man kan gøre fast i sin chicken loop, og som man så kan sætte fast i et eller andet, man ved ikke trækker en af bommeren til. Så her der har vi for eksempel en god solid pæl, som jeg så kan sætte min launch-snor rundt om. Og som jeg sagt, så skal jeg... Det svarer sådan set til, at min kite skal ligge præcis som hvis jeg havde en til at hjælpe mig. Men det har jeg så ikke, og så kan jeg så... Nu har jeg så lagt min kite ned 90 grader til vinden. Så kan jeg så tage og sætte min chicken loop fast i den her karabin. Og i og med at jeg ikke har en hjælper, men jeg har lagt min kite til rette, så kan jeg i en perfekt verden kan jeg gå ned og stille kiten i den position, som en hjælper vil holde med. Så det vil jeg gå ned og gøre nu. Det skal som regel gå en lille smule tjept, fordi det er ikke altid kiten kan holde sig i den stilling, men nu. Ned på vingespidsen for at få den stabil. Men fast lidt på den. Så løber jeg op. Det er sådan noget ligesom 2 spoler, men jeg gør i hvert fald sådan, at jeg tager chicken loopen på, mens jeg stadigvæk har den her, karabinen i. Gør mig fast med min leash. Og kiten står jo sådan set og er klar. Så kan jeg se, så kan jeg bare hæve den op. Stille og roligt. Hop, så fik den fat. Når jeg så synes, jamen nu har jeg den, som jeg gerne vil have, så skal jeg lige have, karabinen ud. Og så er jeg sådan set ready to go. Og så var det fordi det er også dem, der gør det, at de tager karabinen af med det samme. Altså, nu kan I se, nu kører kiten ned igen. Nu er vi først tilbage. Så tager de karabinen af og kører den op sådan der. Så der har jeg det sådan bare lidt ligesom, så længe jeg så bliver jeg ikke sådan nogen steder hen. Så det er mit argument for at gøre det på den måde, jeg gør det. Men easy peasy. Og så jamen tilsvarende, når jeg så kommer ind, så går jeg op til den her, sætter krogen i igen, kører kiten stille og roligt ned. Sådan der. Og så kan jeg løbe ned og tage fat i min kite.